Hej. Mange tak. Mange tak. Skål. Lige starte med at sige. Og alle folk har fået de her dejlige øl, som man skal have omkring 20.000 af for at blive stiv. Det går fint. Jeg er sgu glad for at være her, det må jeg sige. Vi havde en meget interessant tur ned, startende med, at vi lige skulle vente 7 timer i Kastrup. Det generede mig ikke det store, jeg bruger DSB til daglig, det er jeg vant til. Så jeg hader at afskyre DSB. Det er jo virkelig fantastisk, fordi der er jo konstant sporarbejde. Tog, der er aflyst, det er et eller andet sted irriterende, men forståeligt nok. Det jeg simpelthen ikke begriber er, når tog kører langsommere på grund af sporarbejde. Er de ved at lægge skinnerne foran toget, eller hvad fanden er de gang i? Jamen, det er jo ikke sådan noget vejarbejde, hvor vi lige kører lidt langsommere for i nødstilfælde at kunne dreje udenom et eller andet trykluftbord som en åndsfraværende kommunalarbejder efterladt ude på kørebanen, vel? Du er på et fucking sæt skinner. Du kan hverken dreje til højre eller venstre. Du kunne ikke dreje udenom en kattekilling, om så du havde en grund til det, vel? Jeg har det sådan, jeg ved sgu ikke rigtig, hvad fanden der går galt der. Jeg har det sådan, hvis skinnerne ikke er der, fordi de er til reparation eller rens eller et eller andet, så lad være med at køre der. Hvis skinnerne er der, og de ikke er blokeret noget, der er større end et 12-årigt barn, så kør dog til for helvede. Offentlig transport, det er jo tosser, der driver det, det er tosser, der bruger det. Jeg sad i et IC3-tog for et par uger siden, og i kedsomhed begynder jeg at læse deres sikkerhed ombord brochure. Der er en vejledning i brug af nødhammer. Det er en hammer. Hvem fanden er i tvivl om, hvordan man bruger en hammer? Hvis man er i tvivl om det, hvad er chancen så for, at man kan læse en vejledning? Det er jo idioter, der bruger det. Også metroen. Jeg var med metroen her for et stykke tid siden. Jeg stiger ud, og på vej op, så er jeg ved at blive væltet ned ad trappen igen af en eller anden fyr, der styrter ned til metroen. Hvorfor skynder man sig til metroen? Den kører hver halvte minut eller sådan et eller andet. Og den kører mellem Vandløse og Amager. Det er jo ikke steder, man gerne vil skynde sig hen. Jeg vil sige, det eneste, der er rigtig fedt ved det offentlige, det er, at man møder nogle interessante mennesker indimellem. Her for et stykke tid siden, der delte jeg coupé med en hiphopper, der var så fed, at hans tøj sad pænt. Giver også en tid til at tænke lidt over livet, ikke? Tænker over ting som, hvilken farve får en kameleon, hvis man stiller den foran et spejl. Tænker meget på ting, som har blinde børn, usynlige venner, og hvordan kender de forskel? Når døvstumme børn bander, får de så vasket hænderne med vand og sæbe. Døvstumme med Parkinson, stammer de? Jeg tænker rigtig meget på handicappet, det gør jeg. Det er jo deres fucking skyld, jeg er nødt til at bruge det offentlige, ikke? Fordi hvis man skal noget som helst sted hen i bil i København, det er jo pisse ligegyldigt, hvor man skal hen. Alle parkeringspladser er optaget. Undtagen de der 2 obligatoriske handicappladser lige op ved indgangen. Det er fristende at tage dem, men nej, det må vi ikke. De er reserveret til folk, hvis mor røg opium, mens hun var gravid. Jeg gad godt næste gang, der er handicap-OL, troppe op et par timer i forvejen. Se de 10.000 mennesker kæmpe om de 2 pladser. Mens jeg har alle de andre for mig selv her. De er kraftedeme forkælet sådan nogle handicappede nogen. Har I nogensinde været ude på et handicap-toilet? De er jo kæmpe store, mand. De kunne holde handicap-OL derude. 800 meter løb rundt om kummen og synkronsvømning op i den, du. Så er vi kørende. Men nej, vi andre, vi skal bruge det offentlige, og det huer mig ikke. Altså, jeg synes virkelig, det er noget. Også HT eller Movia, eller hvad fanden de kalder sig i dag, de har en sms-service, så man kan få at vide, hvornår ens bus kører. De der A-busser inde i København, de kører hver 3-4 minut, har man brug for at vide præcis, hvornår den næste kommer. Altså, jeg kunne forstå det sådan lidt længere ude på landet, hvor man kan få sådan en sms med, din bus kører på onsdag. Bemærk, grundet vejarbejde er der indsat ekstra oksekære mellem Hårbølle og Mordor. Jeg er sgu rigtig glad for at være hernede. Ikke mindst på grund af, nu har det været lidt overskyet i dag, men det er sgu stadig rart at komme lidt ned til varmen. Jeg har gået rundt med sådan noget klassisk dansk snue derhjemme. Og det er meget fascinerende, når vi mænd er syge, så skal der jo altid komme en kone, kæreste, søster, mor og fortælle os, hvor meget vi pyldrer. Hvor i Dantes ni helvede stammer den kliché fra? Det er jo ikke, fordi piger ikke brokker sig, når de er syge, vel? Det er udelukkende, fordi de ikke brokker sig mere, når de er syge. Der er
simpelthen så mange af de der mand-kvinde-klichéer, jeg fatter ikke, hvor de kommer fra. Prøv at høre, hvis kvinder er så stolte af at kunne multitaske, hvorfor fanden er det så kun mænd, der læser avis på lokummet? Kvinder skulle også have en højere smertetærskel end mænd, ikke? Argumentet er, at kvinder kan føde børn. Det kan vi mænd ikke. Fair nok, men det er jo heller ikke, fordi de lige rejser sig op fra det blodige leje og siger, ja, okay, den skal bare gås væk, den her, du ved. Og mænd finder aldrig ud af, hvor ondt det gør at føde børn. Ej, men I kommer heller aldrig til at mærke spidsen af et sammenrullet vådt håndklæde, der lige pisker imod den ene testikel, vel? Men den menneskelige fødsel er jo et smukt øjeblik. Gud er det der ej. Det er jo noget forbandet svineri, er det. Altså. Der er jo næsten lige så meget blod som under undfangelsen, ikke? Man prøver altid at gøre det lidt hyggeligt. Man bruger nogle hyggelige ord, ikke? Moderkage, for det lyder meget hyggeligt, ikke? Vi fik en lille slud over en kop te og en moderkage, ikke? Men det smager modbydeligt godt. Det der rødbrune stads, der slimer sig ned i halsen, efterlader sådan en ubehagelig film op i ganen der. Fy for helvede, hvor jeg hader te, mand. Jeg er ikke selv begejstret for børn. Jeg regner ikke med at skulle have børn. Der er folk, der vil påstå, at jeg heller ikke er i risikogruppen. Hvis jeg endelig skulle have børn, så vil jeg helst have en søn, fordi drenge kan man spille fodbold med og sådan noget, ikke? Men jeg vil stadig hellere have en læderbold. Jeg havde heller ikke selv en lykkelig barndom. Jeg blev mobbet af en usynlig ven. Hvilket er penge nederen, når ens usynlige ven er Predator. Ej, jeg er glad for, at den slags er overstået. Det er. Ellers så skal jeg fortælle lidt om mit eget liv her i dag. Ikke at der sker så meget. Jeg går for tiden og skriver på lystspil til østrigsk tv. Far til 4 i kælderen hedder det. Der er noget skrækkeligt noget, den der Fritzl-sag, ikke? Folk, de har været chokeret i hele verden. Der har jo siddet folk nede i Tønder og tænkt, det er virkelig dårlig business at have nede i kælderen. Ellers sker der ikke så frygtelig meget i mit liv. Jeg har et lidt nederen liv, synes jeg. Det eneste fede, der nogensinde sker for mig, det er, når der er noget nederen, der bliver aflyst. Enkelte undtagelser indimellem. I sidste uge for eksempel var jeg på internettet, fandt noget porno, jeg ikke havde set før. Sker relativt sjældent efterhånden. Også noget med en gravid dværg og en klovn uden fødder, så... Vi er sådan lidt ude i nicherne. Og indrømme. Så. Men det er jo endnu en grund til, at det er fedt at komme herned. Fordi at jeg synes muligvis, at jeg finder nogle skumle ting på nettet indimellem. Så var vi i Armadillo i går og se et af deres pornoblade. Det er altså noget nasty shit, kan jeg melde jer. Jeg fik stukket det her blad i hånden, der er en, der siger, blad op på 82, blad op på side 82, og jeg kigger over der, og det er ikke i orden. Jeg tror, hvis der var en talibaner, der havde set det der blad, så ville han have sagt, det er jo derfor, vi giver dem burka på, for helvede, altså. Det er sgu ikke... jeg kan ellers godt lide porno. Jeg ser utrolig meget porno. Jeg ser så meget porno, at jeg taler flydende tysk. Det jeg godt kan lide ved pornofilm det er jo et af de få steder, hvor blikkenslageren er helten, ikke? Det ser man ikke så tit. Det er pornofilm og Super Mario. Ellers så ikke... Jeg tror, hvis jeg selv var blikkenslager og så en pornofilm, så ville jeg tænke, det er en lidt ensidig måde at skildre mit liv på, det der. Det kan godt være, at jeg ondulerer en gejler havsfrag i ny og næ. Jeg bruger også utrolig meget tid på at spise svampe og hoppe på skildpadder. Ja, skål igen. Ej, porno er en dejlig ting. Har I set de der pornofrit miljø, der vil have pornoen væk fra børnehøjde? Er det ikke dybt diskriminerende over for dværge? Jeg ville satme ikke bryde mig om at være 1,20 høj, skulle bede de andre kunder i kiosken om at række mig den nye nummer af rumpepumper deroppe, du. Hvem er den idiot, der har fundet på, at alt brød skal være firkantet, og alt pålæg skal være rundt? Men der er en ting, der er mere åndssvagt, det er, at det eneste stykke pålæg, der lige præcis ikke er rundt, det er rullepølse. Det giver ingen mening. Jeg hader mennesker. Helt generelt.
Og hvad sker der ellers i mit liv? Der sker faktisk ikke det helt store. Jeg begynder at føle mig lidt gammel efterhånden, det må jeg sgu indrømme. Jeg går ikke så meget i byen mere, som jeg har gjort. Jeg er i et fast forhold, siger hun. Hvor man åbenbart ikke det. I starten så var hun mere tolerant, og det var okay, jeg gik i byen med venner. Hun havde den der indstilling. Nå, men det er okay, du samler appetit ude, så længe du spiser hjemme. Nej, tak, jeg prøver at undgå fed kost. Jeg skulle slutte med det, ikke? Det er pudsigt. Det er sgu altid meget hyggeligt i starten af et forhold, ikke? Det bliver det ikke ved med at være. Sådan, hen over årene, så udvikler hun sig til sådan en stadie, hvor selv Gollum ville sige, kan vi ikke bare være venner? Men det er hyggeligt i starten, ikke? Vi sendte små sms'er til hinanden hele tiden. Jeg ved ikke, om der er nogen herinde, der har prøvet at indtaste navnet Susanne på Nokia-telefonen. Hvis I har det, så har I erfaret, at den i stedet for Susanne vælger at skrive stramme. Det er ikke en optimal start på et forhold, når man inviterer en pige på en let middelhavsbuffet med ordene, hej stramme, kan du lide græsk? En lille tip herfra. Jeg elsker ellers de der sms-ordbøger, fordi tit og ofte så kommer de jo med et federe alternativ til det, man egentlig prøver at skrive, ikke? For eksempel, hvis jeg i min telefon prøver at skrive Herning, så foreslår den heroin i stedet for. Cherry Coke, AIDS-syg. Alt sammen ting, man hellere vil et eller andet sted. Studenterhue findes ikke i min ordbog. Studenterhud gør. Som om den kender mig. Men alt det der forhold noget, det er jo noget sært noget, fordi det starter altid sødt, og det bliver det ikke ved med at være. Vel, på et tidspunkt så begynder alt brokkeriet, ikke? Hun kommer grædende ind i stuen. De har lige ringet fra hospitalet, min mor er blevet kørt ned af en spritbilist, og jeg gør mit bedste for at trøste hende, ikke? Siger, bare rolig skat, det skal nok gå alt sammen. Jeg tror ikke, der var nogen, der så mig. Lige pludselig min skyld. Så brokker hun sig over, at jeg urinerer i badet, men helt ærligt, alle fyre gør det. Men hun hissede sig op. Jeg var nødt til at love at lade være, så længe hun var i bad. Ikke mindst, hvis det var karbad. Og ikke fordi hun selv er perfekt, vel? Hun kan ikke lave mad bare for at starte et eller andet sted. Altså, jeg synes jo, det her nede, det er et behageligt afbræk i min kost. Fordi her forleden, der fik vi kogte fiskepinde med råstegte ærter. Altså, min kærestes køkken er jo stedet, hvor ond mad kommer hen, når den dør. Det er simpelthen ikke i orden, og så bliver man jo slæbt med til alle mulige familielort, ikke? Vi var med til en nervøs non-firmation. Og ja, sådan, konfirmation har ikke et problem, men non-firmation er jo et pænt ord for, at der er en snotforkælet 15-årig, der ikke gider gå til konfirmationsforberedelse, men alligevel gerne vil have en ny iPod. Og det er jo ikke i orden. Du kan ikke holde en fest, fordi du ikke skal konfirmeres. Jeg sender sgu da heller ikke indbydelse ud med påskriften. Du er hermed inviteret til min fiktive søns barnedåb. Han ønsker sig en Xbox og et årskort til parken. Jamen, jeg træder stadig ind i de voksnes rækker. Gud, gør du røv. Du træder ind i de voksnes rækker den dag, du kan skrive en sms uden at afslutte med knus. Ej, men jeg føler mig virkelig gammel nogle gange. Jeg var ude og optræde på et gymnasie her forleden. Jeg fandt ud af, at det vi mine, der ikke kaldes samfundsfag, det hedder i dag oldtidskundskab. Og det skulle ellers meget hyggeligt lige at få sådan en tilbageblik på sin egen gymnasietid. Ikke? Jeg kan huske mit yndlingsfag dengang, det var filosofi. Der kunne man ligesom få svar på alle livets store spørgsmål. Ikke? Ting som, når en krokodille har spist, skal den så vente en halv time, før den må gå på land? Hvorfor hedder det anonyme alkoholikere, når det første de gør, det er at rejse sig op og sige, hvad de hedder? Til gengæld så havde jeg tysk. Det var eddermame et lortefag. Jeg synes godt, man kunne fritage piger for tysk i gymnasiet. Den eneste grund til, at der bliver undervist i det fag, det er for, at vi fyre kan følge med, når vi ser porno på nettet. Nej, jeg føler mig sgu lidt gammel. Jeg går som sagt ikke så voldsomt meget i byen mere. Jeg sidder meget hjemme og læser aviser. Det kan jeg sgu godt lide. Jeg synes, der står nogle fantastisk sjove ting i aviserne. Jeg kan godt lide hele det der med Peter Lundin, der blev gift. Fordi jeg kan huske allerede et års tid forinden, der havde jeg læst, at han havde fået den her kæreste. Min første tanke allerede dengang var, ville det ikke være en større nyhed, hvis han fandt tilbage med den gamle? Nå, kun i billedbladet. Peter Lundin samler familien. Se de flotte billeder. Læste også, der er lavet en undersøgelse, der viser, at folk, der går på jagt, er mindre deprimerede end andre mennesker. Det er ikke bare sammen med depressive folk med jagtgevær, ikke figurerer i statistik så længe.